Hvis I ikke kunne tænke noget af mit merch, så skal I bare kigge på min merch shop. Der er nemlig link i beskrivelsen. Hej fru, hej fru. Hvad skal du have? Vi tager din ordre. Du skal have en limonade. Coming right up. Limonade. Bro. Sådan der. Og klik når linjen er. Yep, det gjorde vi. Vi har lavet en limonade. Vær så god. $4. Tusind tak. Du må nyde den. Du skal huske at sutte på den, hvis du skal. Surret er derovre. Okay, ja, du forsvandt. Og der kommer en anden person. Hej, Marker. Ved du, jeg tror ikke, jeg kommer til at spørge, hvad du skal have, fordi vi har kun limonader. For vi spiller lige nu et spil, der hedder Busy Business, som er en travl business, er det det der. Og yep, han skal have 2, så det er ret travlt lige i øjeblikket. Vi bruger den her. Klik. Åh, jeg skulle klikke på cirklen for at speede det op. Det havde jeg ikke tid til. Du får den ene. Sorry, jeg kommer tilbage igen. Du får den anden lige om lidt. Shake min mus. Okay, der er mange mærkelige ting, man lige skal gøre her. $8. Og så den her limonadestand, ikke? Kan få den til at gå op, så vi får flere penge for limonaderne. Kan jeg lave limonader klar? Bing, sådan der, ikke? Kan jeg ikke lave limonade? Hvad hvis jeg laver flere? Når hånden er fuld. Okay. Vil du have en limonade? Du vil have 2. Vil du, det er perfekt, fordi jeg havde allerede en i hånden. Den var ikke gammel. Shake musen. Vi har lavet en mere. Værsgo. Sådan der, ikke? Vi tjener mega mange penge. Vi er stadig level 1, som man kan se heroppe. Vi har 36 kroner. Og hvordan er det, vi opgraderer? Vi vil selvfølgelig gerne have mere limonade her, ikke? Men jeg tror, man kan få flere stande. Og planer. Jeg kan se på planerne. Okay, man starter ved limonadestanden, ikke? Og så kommer man til hotdogstanden, en eller anden stand, og en eller anden stand. Okay, så hotdogstanden er den næste, vi skal til, ikke? Og der står, vi skal have alle opgraderinger i max level for at opgradere til hotdogstanden. Hej, hvad vil du have? Du vil simpelthen også have limonade. Det er mærkeligt, at det er ligesom, vi har limonader. Det er som om, at der står noget med limonadestand. Det står der også. Men så tager vi også limonadestand. Det giver god mening. Og vi kan se hernede, upgrade, ikke? Klikker vi her. 50, vi har 61, ikke? Put up som flyers. Oh, så kommer der flere kunder. Yep, nu kommer der flere kunder. Der kommer flere kunder. Jeg ved ikke, om jeg har travlt. Jeg har måske travlt. Ja, det tror jeg lidt, jeg har. Vi tager lige dine ordre. Oh, level 2. Claim rewards. Boom, hvad så? XP rush boost og 15 gems. Okay, skal vi lige hurtigt gå ind og få XP rush boost der. 3 gange XP. Sådan der. Og den var i hvad? 1 minut og 30 sekunder. Shake musen. Sådan der. Okay, jeg har travlt nu. Boom, sådan der. Ikke? Nu er vi gode, ikke? 240. Nu er der ikke flere kunder lige nu, men vi kan gå hen og så sige, okay, collect den her. Klik. Rush hour boost og 30 gems. Men vi kan så også gå ind i upgrade her, så kan vi hyre en assistent, hvilket jeg rigtig gerne vil have. En assistent, der hjælper med at servere for customers. Yep. Hej. Og du skriver ned, hvad du skal have, og går du over og laver den også? Kan du finde ud af at lave den? Du skal trykke på den røde knap, og du skal bare lige, ja. Okay. Nå, men ved du hvad? Perfekt, så behøver jeg ikke selv lave den. Og så er der også andre ting. Hurtigere limonade. Okay, det var så lidt marker. Nu går det lidt hurtigere, når vi skal lave den. Lad os prøve at se, om vi selv kan lave den. Yep, det gik da lidt hurtigere, synes jeg. Jeg har lige givet en limonade. Du skulle have en limonade. Du har allerede fået en. Skulle du have 2 limonader? Okay, måske skulle du have 2 limonader. Hvor er din anden limonade? Hvor har du gemt den? Har du gemt den i lommen? Det er dumt. Den spiller ud over hele din bluse. Ved du hvad? Det snakker vi ikke om. Flere upgrades, ikke? Køb en anden blender. Endnu en blender. 2 blender, ikke? Kan jeg så have 2? Du shaker min mus. Jeg kan ikke gøre noget. Okay, mine hænder er stadig fulde, hvilket giver god mening. Så nu kan vi bare begge to stå. Hvis han står ved den ene, så står jeg ved, du kan have den til højre, så tager jeg den til venstre. Og så kan vi også købe endnu et bord. Ja, der er endnu et bord. Jeg ved ikke, hvad det gør. Når det, hvis der kommer flere kunder, så kan de stille sig bag flere borde, så de kan stå og vente. Golden! Jeg fik en golden limonade! Prøv at se, den er golden åbenbart. Du skal ikke spise guldet. Det er farligt. Jeg ved ikke, om en golden limonade faktisk overhovedet er godt. Men altså, den gav os i hvert fald 3 gange så mange penge. Og så kan vi sætte flere annoncer op, så der kommer endnu flere kunder. Prøv at se, hvor hurtigt der kommer kunder nu. Yep, og nu har vi jo selvfølgelig også plads til dem. Så er der herude upgrades. Der er åbenbart ikke mere lige nu. Men så kan vi gå ind i construction. Betyder det så, at vi allerede nu kan view business plan? Ja, betyder det, jeg skal gå til den 4. business? Det ved jeg ikke, hvad betyder. Needed upgrades. Og limonade level 9 ud af 12. Og men jeg troede faktisk, det var max level. Vi kan lige claim den her. Mere XP rush og sådan noget. Men jeg kan skifte min worker ud. Jeg vil være sådan, okay, vil jeg hellere have, vil jeg have en assistent, eller vil jeg have en chef? Jeg vil hellere have den der chef. Ja, det ser godt ud, ikke? Det ligner lidt, jeg er i gang med at lave, altså, rigtig mad, hvis det er en chef, og ikke limonade. Men, jeg tror, det lurer folk ind, at han har sådan en kokkekostyme på. Det ser ret professionelt ud. Limonade! Max level! Var det det, de snakkede om? Den er golden! Vær så god. Hallo, du skal tage imod den sådan der. Yep. Construction, ikke? Vent, missing upgrades. Der er nemlig ikke nogen missing upgrades. Next business. 351 kroner, det har vi. Okay, limonade standing.
Den er nu over. Jeg ved ikke, om vi får en ny stand, eller om vi bare får et helt nyt sted. Om vi sælger begge dele. Okay, det bygger en ny business. Lad os prøve at se her. Tillykke. Nu har jeg fået en hotdog stand. Åh, og det næste, det er så en ice cream shop. Okay, nu er det hotdogs. Nu kan vi ikke sælge limonade mere. Jeg er ked af det. Hvor er min worker henne? Han er væk. Han er bare blevet fyret. Ej, det er jeg ked af. Det var ikke meningen på den måde. Hallo, er der ikke flere kunder? Jeg står med en hotdog. Jeg ved ikke, hvorfor jeg står med hotdoggen, som om at den er klam, og jeg sådan prøver at holde den ude for. Ej, den skal godt nok ikke tæt på min bluse, den der. Det sindet der, det løber lige ned. Og okay, hej med dig. Værsgo, du kan få en hotdog. Sådan der. Hvad sker der herover? Kan jeg også give dem noget at drikke, eller hvad? Det er altså lidt spøjst, noget af det, der foregår. Men vi kan lige opgradere den lidt, ikke? Og så for construction. For den næste, så skal vi altså have en masse opgraderinger for at få det næste sted. Og det er selvfølgelig meget fint. Og en af de ting, jeg gerne vil have nu. Hey, Marker. Velkommen til. Jeg håber, at du kan lide dit sted. Eller det her sted. Men det vi så kan gøre, det er, at vi går ind i upgrades nu. Og så er der kommet en masse nye opgraderinger. Men vi kan også lige claim den her, for nu har vi spillet i et kvarter. Så lad os klikke her. Instant prep boost. Men nu har vi selvfølgelig også lige nogle gamepasses her, ikke? Expert workers. De arbejder dobbelt så hurtigt. Den tror jeg godt, vi vil have. Så er der selvfølgelig også double money. Hvem vil ikke have den? Men det kræver selvfølgelig lige, at vi faktisk har en worker mere, så han kan arbejde dobbelt så hurtigt. Så hvordan er det, vi kan få workers? Og det hyrer min første worker 340 kroner. Men først, så skal vi nok have nogle af de her flere flyers op, fordi så kommer der lidt flere mennesker. Men det vi faktisk også kan nu, det er, at vi kan også få adgang til at sælge sodavand. Så er der sodavand her, ikke? Soda, og den giver gange 2 penge. Hvad må du skal have, Marker? Du skal bare en hotdog. Hvad skal du have? Du skal have 2 colaer. Coming up. Vi opgraderer den lige lidt, ikke? Og så gør vi lige det samme her. Bum, bum. Den er golden. Værsgo, 3 gange. Og nu skal jeg skal helt klart bruge nogle folk, fordi nu er der jo 2 stande, jeg skal til at arbejde. 800 kroner. Okay, er soda bare helt sindssygt, eller hvad? Ja, prøv at se. 108 her. Og den giver dobbelt penge. Så hvis vi opgraderer den lidt mere. Vi har jo så mange penge nu. Og det vi så gør nu, det er, at vi hører vores første worker. Yep. Det er du tilbage. Undskyld, jeg lige fyrede dig et kort sekund. Jeg ved, du skal ikke tage det personligt. Vi skulle bare, jeg vidste ikke, om du var god til hotdogs også, ikke? Du var god til limonader, men hotdogs, det havde jeg lidt svært ved at vide. Bedre grill. Hotdog time. 3 sekunder i stedet for 4. Okay. Og endnu en grill. Og så også endnu et bord. Wow, vi går fuldstændig amok nu. Okay, en krævende type. Han skal have 5 colaer. Han er åbenbart også VIP-gæst. Jeg har en hotdog i hånden. Nogen, der skal have en hotdog. Du skal have en hotdog, værsgo. Vi har da bare at få en masse ting, fordi ham der, han skal have 5. Han er også VIP. Og han fik også en golden. Vi må få så meget for den der. Lad os lige prøve at se. Ja. Hvad får vi? 2.000 plus 200 i drikkepenge. Hvad er det, der foregår? Hvorfor kommer der en kat, en gabende kat ind i en tank? Og du skal ikke skyde på nogen her, okay? Det skal lade være, men hvad skal du have? Du skal simpelthen bare en cola. Det er typisk for en kat, der gaber. En lidt træt kat, der har været ude og kæmpe i en krig. Du skal have selvfølgelig en cola, skal du. Nu har jeg lige equippet alle de her potions her. 5 gange mere tips. Workers arbejder dobbelt så hurtigt. Og alt, jeg laver, bliver klart instant. Prøv at se det der. Okay, nu går det amok. Er der nogen, der skal have en hotdog? Du skal have en hotdog. Værsgo. Du skal have en cola. Værsgo. Mere cola. Her, en gang til. Okay, nu går det for os, ikke? En gang hotdog. Bonk. Hotdog er færdig. Hej med dig. Kom tættere på. Hvad skal du have? En hotdog. Jo, instant færdig. Okay, vi er sindssygt gode nu. Og det var så ikke særlig lang tid. Så det er selvfølgelig uheldigt. Det kunne være fedt, hvis man kunne have det for evigt, det der. Hvor ham der, hvorfor går min worker rundt om? Han TP'er også. Okay, nu går det går virkelig stærkt lige nu. Jeg ved ikke, hvad der foregår lige nu. Men jeg kan se, at vi i hvert fald tjener en masse penge. Det er 9.000 kroner. Det er måske også, fordi jeg har opgraderet hotdog-standen til max. Og soda-standen til max. Så lad os se her. Soda time hurtigere. Endnu en soda-maskine. Mere grill. Endnu et bord. Og hvis vi så kigger på construction, så mangler vi altså kun 3 her. Vi mangler kun 3, som gør, at vi kan komme til det næste. Men mens min ene worker der, han lige arbejder lidt over. Der kan godt komme flere kunder. Flere kunder, ikke? Det er perfekt. Så kan vi lige se her, fordi der er jo også karriere opgraderinger. Det man kan bruge gems til. Jeg har 150 gems. Starting money. Der kan vi få nogle flere. Player speed. Det vil vi gerne have lidt af. Tip chance, så er der større chance for, at de giver os. Man kan scrolle. Golden chance. VIP chance. De koster ikke så meget dem her, men de næste opgradering koster rigtig meget. Worker speed. Starting money. Sådan der. Nu har vi brugt penge, og nu er det rimelig dyrt. Vi vil gerne have mere en større tip chance. Hvad vil vi også gerne have? Måske en større golden chance. Og en større VIP chance. Sådan der. Så har vi heller ikke flere gems. Men der er også et leaderboard her, ikke? Så customer served.
Folk er seriøst serveret til 100.000 customers. Kan jeg se, hvor mange jeg har serveret til? Det kan jeg faktisk. 77. Ej, det er jo ikke super mange. Så er der noget her med masteries complete 200. Hvor mange masteries har jeg completed? Masteries 0. Det tænker jeg nok, for jeg ved ikke, hvad en mastery er. Så er der level. Folk er i level 44. Jeg er i level 4. Vent, har jeg løbet hele tiden rundt med den hotdog? Okay, guys. Er der nogen, der vil have en lidt kold hotdog? Jeg kan ikke love, den har måske også været lidt ind i et bord og sådan nogle ting, altså. Men du ved at du tog den, og det er bare lækkert. Men vi har 14.000. Køb den der. Køb den der. Nu har vi to workers på, ikke? Ja, prøv at se ham der. Ved du hvad, du skal så også være en chef. Vi skal have en chef girl. De skal begge to være chefs, fordi så ser det lidt mere professionelt ud. Men nu har vi jo alle sammen, så nu kan vi gå over til her. Next business, 10.000 skal vi bruge for at få den næste business. Jeg kan mærke, jeg stiller mig lidt tilbage her, ikke? Og throwaway, man kan også kaste ting væk, hvis man nu har lavet en... Har vi tre hotdogs stande nu? Super. Hvis nu har lavet en hotdog, og der er ikke nogen, der skal bruge en hotdog, så kan vi bare kaste den væk. Jop, sådan der. Jeg tror næsten, det er dårligt at kaste den væk. Vi kan lige så godt vente på, at der kommer en, der har sgu have en hotdog. Men man kan i hvert fald. Og nu har vi over 10.000. Så lad os gå ind i construction next business. Jeg er ked af det. Jeg kommer til at fyre jer begge to. Jeg har lige ansat dig, kvinden. Men jeg fyrer jer begge to, fordi nu skal vi til at sælge is. Og det er jo ikke sikkert, at I kan finde ud af is. Sådan der. Nogen vil måske også spørge os, Mike, kan du finde ud af is? Prøv at høre, det skal I ikke tænke over. Jeg kan godt, jeg kan finde ud af det hele. Hey, hvad skulle du have? Det skulle da være, ikke være en is, vel? Jo, det skulle det da. En is. Jump. Går det godt her? Det er en kugle, du. Yep, 112 kroner. Og der er også den her instant prepare. Det gør, at vi med det samme, vi behøver ikke at lave et eller andet dumt med at vente på en eller anden pil, kommer ned til det grønne eller rystmusen. Vi kan bare gå hen. Is. Bonk, så er der is. Skal du have is? Det tror jeg da nok lige, du skal. Så kan vi opgradere den her, ikke? Og gå op fuldstændig amok nu. Okay, om jeg går fuldstændig amok, så mente jeg lidt, jeg håber på, at der kommer nogle kunder. Hallo? Er der nogen, der vil have en is? Den smelter måske. Kan du have den nu? Du prøver ikke gå hele vejen ind, jeg har den lige her. Okay, du skal selvfølgelig stå hele vejen derind. Du skal, nå, okay, du skal to, det er fair nok. Instant lade du. Værsgo. 800, næsten 900 kroner. Og nu gør det stærkt, ikke? Nu gør det for os, tre workers er simpelthen i gang. Jeg kan ikke, der er ikke rigtig flere. Jo, worker, kan jeg ændre det? Vi kan få flere chef. Okay, der var lige en assistent, der sneg sig ind. Nope, vi skal have tre chefs kørende her. Og nu har vi åbenbart også unlocket Sunday. Som er sådan, altså prøv at se ham der, han har sådan tre kugler i et kæmpe glas. Så har vi også unlocket ice cream bar. Bum. Du kan få en lille, er det sådan en kinder mælkesnit der, eller hvad det er? Jeg ved ikke, hvad det er, men i hvert fald, det, der er tre forskellige slags is, man kan få. Og vi har simpelthen for mange workers lige nu. De står bare og hygger sig der. Så vi skal måske unlocke. Ja, der er så ikke så meget andet at unlock. Endnu en Sunday bar, det kan vi da også godt. Og så skal vi selvfølgelig have opgraderet dem fuldt. For den måde, vi går videre, nemlig til coffee shop, det er, at vi skal bruge en masse opgraderinger, men også, at alle vores de her levels kommer i fuldt. Alt skal bare være max level. Åh, hvad laver du? Det er kritisk. Det er kritisk. En eller anden gør noget. Okay, huh. Okay, det, der begynder at gå tid på. Hvis han ikke fik sine ting, så bliver han sur. Jamen, slap af, Marker. Vi er travlt herovre. Du kan da se, vi løber rundt. Men prøv at se, nu står vi her, ikke? Vi har været ved limonaden. Vi har lavet været ved hotdoggen. Nu er vi ved ice cream, ikke? Og næste, det er coffee. Og prøv at se, hvad der så er kommet i mellemtiden. Woop, der kommer mega mange flere steder, vi kan komme hen. Jeg troede lidt, at faktisk det her, det var max. Der kommer bare fire steder. Men nope, der er mange flere steder, vi kan komme ind. Og det betyder næsten egentlig bare, at jeg har lyst til at speedrun det her så meget. Og så se, hvor langt vi kan komme. Fordi I kender mig, jeg vil virkelig gerne altid på leaderboardsene. Men det er altså bare nogle vilde leaderboards. Money earned, hvad er det overhovedet for nogle tal? Det er million, det er milliard, eller billion. Og så er det trillion, det der. Jeg tror, det er trillioner. Kroner han har, så det er rigtig mange. Men vi kan jo godt lige hurtigt gå herhen og så sige, hvad er det der gør, at der er størst chance for, at vi får hurtigere penge. Og det er nok VIP chance og golden chance. Problemet er, at de to er allerede ret dyre. Så må det næste næsten være tip chance. Og der er stadig det der masteries complete, som vi har. Lad os se, yep, stadig 0. Vi har stadig 0 masteries complete. Så jeg glæder mig lidt til, at vi måske opgraderer. Så vi kan nu, vent på her. Vi har den sidste, bum. Og så går vi ind i construction, så skal vi bruge 152.000. Nu har vi simpelthen 152.000. Og nu opgraderer vi til en kaffeshop. Hvad, ham jeg siger nogle ting. Han siger, at når det er, jeg nu har, hvad hedder det, er kommet forbi et sted. Hvis vi nu går til businessplan igen her, ikke? Så kan jeg jo gå videre og fortsætte det næste, det der taco shop. Men han siger, at jeg også skal gå tilbage. Så hvis jeg nu går tilbage til starten, limonadestand. Så ved at mestre den her business, så får jeg altså en stjerne og 30 gems. Okay, skal vi bare lige hurtigt mestre den? Det kommer til at tage 2 sekunder jo. Og jeg tænker, at mestre den vil bare betyde, at vi klarer det hele en gang til. Og må du være, der gik 3 minutter, og vi har nu completed den her mastery. Det tog virkelig ikke noget tid. Men, nu er vi lige kommet level 6, hvilket er meget fedt. Men, så har vi altså fået en stjerne. Og vi kan claim den stjerne.
Og, jeg, og nu er der sådan en ting på, ej hvor sejt. Men stjernen er her, og der står desværre, at mastery stjerner kan man først bruge i næste opdatering. Så det er lidt ligegyldigt, at vi klarer de her stjerner. Vi skal egentlig bare fortsætte fremad. For stjerner, det kan vi ikke bruge endnu. Det er først næste opdatering, jeg gider ikke, og vi er faktisk i den her. Okay, så nu bliver vi bare i den her, ikke? Og laver kaffe til alt muligt random. Og så tror jeg bare, jeg farmer så meget, jeg overhovedet kan. Og så kommer jeg først tilbage igen, når det er, vi måske kan komme til næste område. Eller taco-shoppen. Mange timer senere har jeg nu fået... Yep. Prøv at se her. Construction. New business plan. Jeg har simpelthen fået panic eller breakfast bar stedet. Og den er nu også færdig. Og så kan vi gå videre til det sidste sted i den her vej her. Så jeg er lidt spændt på, om det er sidste sted overhovedet. Eller der er også skyer her, ikke? Om der bare kommer en helt ny, et helt nyt sted, vi kommer ind. Men lige nu er vi her. Og hvis vi går tilbage, så kan vi faktisk købe os videre fra breakfast bar til pizza place. Vi skal bruge... Hvad end det her tal er, 400 billioner, og vi har 1,3 trillioner. Så hvis vi bare køber os videre, så burde vi nu være rimelig stærke. Og jeg håber faktisk lidt, at det her, det er det sidste sted. Fordi så har vi en chance for at komme på leaderboardet. Og hvis der kommer sådan noget 8 mere, så bliver det en lille smule svært. Men lad os da prøve at se. Building new business. Ja, det gør du da i hvert fald. Og vi får pizza stedet. New business plan. Oh, det. Der er ikke flere. Der er ikke nogen nye. Der er ikke kommet noget. Det betyder, at det her er det sidste sted. Og det betyder, at når vi kommer i max level i det her, så kan vi godt måske komme på leaderboardet. Okay, du skal have en pizza. Jamen, må du være, det er meget det samme som alle de andre. Der er ikke så meget forskel. Nogen skal have en pizza, nogen skal have kaffe, nogen skal have morgenmad. Men kunderne kommer lidt det samme. Der er ikke engang gået særlig lang tid, men vi har faktisk allerede købt alt, hvad der er at købe her. Og opgraderet alt til max level. Så hvis jeg nu køber de to sidste her, det bliver lidt spændende at se. Hvad så nu? Hvad er der? Er der noget, jeg mangler at købe? Det ved jeg ikke. Vi skal gå ind i construction. Fem mastery stars. Men vi kan alligevel godt komme videre, hvis vi får fem mastery stars. Vi har jo en der. Okay. Så man kan alligevel godt bruge det. Okay, ved du hvad? Jeg ser, hvad I gør. Og der skal vi helt klart hen. Så det vi faktisk lidt skal gøre nu, det er lidt, at vi skal måske gå tilbage til hotdogstanden. Og som I kan huske ved, hvis vi lige går herover ved den her limonadestand. Det tog mig seriøst 3 minutter at klare hele spillet, for jeg tror, jeg har en eller anden sindssygt boost eller et eller andet. Så vi skal bare lige klare 4 mere, og det kommer nok ikke til at tage lang tid. Okay, jeg har faktisk farmet ret meget, og med meget mener jeg måske et par timer. Og vi har nu 5 mastery stars. Og prøv lige at se her, den måde vi har fået det på, ikke? Jeg fandt ud af... Man kan åbenbart få flere, man kan åbenbart bruge den samme flere gange og få masteries. Og den her dårligste limonadestand, den tog jo sådan noget 3 minutter. Så ved du hvad, den tog jeg bare 3 gange. Max er 3 gange, for hvis jeg trykker nu her, så står der, jeg får ikke flere rewards, fordi jeg har masteret den 3 gange. Og den går fra, bronze til sølv, og så til guld her. Og så tog jeg bare den næste hotdogstand 2 gange, og det er så det. Så man kan gøre det 3 gange hver med alle sammen. Det kunne vi godt blive ved med, men ved du hvad, vi skal egentlig bare have 5 stjerner eller mastery stars, og det har vi nu. Så nu kan vi trykke her, og så komme ind til et eller andet mystery noget, som ingen ved, hvad er. Der er nok nogen, der ved, hvad det er. Jeg ved i hvert fald ikke, hvad det er. Næste kapitel. Men hvad? Der er noget business, der lukker ned, fordi der er kommet en rotteinfektion, og så skal de lukke. Næste kapitel. Hvad foregår der? Der er en eller anden mand her, der står og snakker om, at det ikke burde ske, og hvad skal vi gøre ved det? Jeg har nu unlocket kapitel 2 af Busy Business. Snackstand. Barbecue. Vent, hvad? Nej, vi var ikke færdige. Vi var på ingen måde færdige. Haha, what? Okay, nope. Vi kommer bare videre til popcorn, eller hvad det her. Og så går den der bare amok. Ja, mig der troede lidt, vi var nået til det sidste sted. Det er bare kapitel 2, det her. Men det ser da lidt, stadig lidt faldefærdigt ud. Og nu er vi kommet tilbage til 0 kroner. Vi får 1 krone her. Okay, det kan jeg mærke. Det vil jeg da ikke have. Fordi hvis jeg gerne vil på leaderboardet, så money earned her, hvis vi går ned i bunden, så skal jeg jo lidt have en masse penge. Og det her, det er 700 trillioner. Og altså, vi fik da sådan 1 trillion ved det andet sted, men her, der kommer vi jo til at få 1 krone. Så der vil vi helst ikke være. Men okay, total playtime. 6 timer har jeg spillet det her, ikke? Hvis du går i playtime, 8. Jeg kan komme på leaderboardet i mest spillet tid. Om 2 timer har jeg spillet nok til at komme på 50. pladsen. Jeg ved ikke, om det er særlig sejt, fordi jeg har 12 levels. Det er som om, jeg har brugt tiden rigtig dårligt. Men altså, et leaderboard er et leaderboard. 3.000 kunder har vi givet serveret for. Vi skal bruge 130.000. Okay, men ved du hvad, jeg har faktisk en idé. Vi kunne måske godt komme på money earned leaderboardet. Og det vi gør, det er, at vi selvfølgelig så siger nu, ved du hvad, jeg gider ikke din dumme popcornstand, eller hvad, snackstand. Vi skal tilbage. Nej, jeg skal ikke master den. Skal jeg master den? Jo, jeg skal vel master den, tror jeg. Fordi det er den her måde, vi får rigtig mange penge på. Så jeg tænker bare, at jeg får den her op i fuldt level. Og så stiller jeg mig bare FK her og venter på, at jeg får sindssygt mange penge. Så den tæller mig op.
til leaderboardet. Nu har jeg fået den her i fuldt level, og de står egentlig alle sammen bare og hygger og tjener mig en masse penge. 12 billioner der, 2 billioner, 2 billioner, ikke? Der kommer en masse penge ind. Men at det har været nok, fordi hvis vi lige kigger på playtime, nu har vi altså spillet i 8 timer og 38 minutter. Så hvis vi lige går herover, er playtime 8 timer 38, og ja. Og nej, og ved du hvad, jeg tænkte næsten godt, fordi lige nu har vi spillet i 8 timer 38, og ham der har kun spillet i 8 timer 18, 8 timer 19, så vi ville teknisk set ligge på 48. pladsen lige nu, men den har ikke opdateret. Og jeg har det lidt som om, at når den en dag opdaterer, så har de her spillet sådan noget, du ved, 40 timer. Fordi at hvis den ikke har opdateret nu, så har den nok ikke opdateret i lang tid. Fordi det her spil har været ude længe, og folk kun har spillet i 8 timer, så tror jeg, at det er virkelig lidt. Så jeg har det lidt på fornemmelsen, at vi overhovedet ikke kommer på leaderboardet. Og hvis vi så går over her i, lad os sige, customer serve 5.000, vi er overhovedet ikke tæt på de der 100.000. Men money earned, 25 trillioner. Yep, stadigvæk overhovedet ikke tæt på noget som helst. Og den her video skal snart ud, og jeg kommer ikke til at kunne stå mere end 8 timer. Ej, det er den mandige el. Halløj. Men jeg har faktisk set mig selv på et tidspunkt komme og være kunde, hvilket er meget mærkeligt. Men desværre betyder det nok, at vi ikke kommer på leaderboardet i den her video. Men i hvert fald, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede med. Og så ses vi bare til næste video. Hej.